Vi skal nu se på statistik i dagspressen. Vi skal se på, hvordan der bruges statistiske udtryk i dagspressen, i hvilke sammenhænge det bruges. Og til sidst skal vi se på et konkret eksempel, hvor der stilles en statistisk påstand, som vi så tjekker efter, om den passer. Når statistik indgår i dagspressen, så bruges der ofte antalsangivelser, altså så mange frem for eksempel en procentvis stigning. Og det kan skyldes, at dagspressen tidligere har fået på puklen forbrug af statistiske fagbegreber. Af statistiske fagbegreber, jamen der møder vi gennemsnit, median, procent, frekvens, spredning og grafiske afbildninger, f.eks. boxplots eller cirkeldiagrammer, trappediagrammer osv. Der er altså en lang række fagbegreber, man kan støde ind i dagspressen. Vi skal nu se på et par eksempler, hvor der bruges et statistisk udtryk. Det første er eksemplet her, hvor det en artikel, der handler om fattigdom. Og her bruger de blandt andet udtrykket medianindkomsten. Nederst her 60% af medianindkomsten i de enkelte lande. Her bruger de altså udtrykket median. Den her artikel, det er et eksempel på statistik, der bygger på faktuelle oplysninger, det vil sige oplysninger fra f.eks. skat eller Undervisningsministeriet, Udenrigsministeriet. Statistikbanken bygger også på sådan nogle oplysninger. Det vil sige oplysninger, man går ind og hiver ud af et register. Et andet eksempel på brug af statistisk udtryk, det er, hvor statistik præsenteres med baggrund i stikprøver. Det kan være stikprøver foretaget på foranledning af f.eks. Sundhedsstyrelsen eller velgørende eller politiske organisationer. Og der er så en lang række firmaer, som tilbyder at indsamle de her stikprøver, f.eks. Megafon, Gallup, Voxmeter, Ritzaus Bureau osv. I den her artikel, der er et eksempel på, at man bruger det statistiske udtryk gennemsnit. Og her ser vi altså, hvordan et statistisk udtryk indgår i en helt anden type artikel. I forbindelse med stikprøver, der er en række fejlkilder, man skal have sig for øje. En stikprøve, det kan man sige, det er egentlig en tilfældig udvalgt prøve for en større mængde. Og det man skal overveje i forbindelse med stikprøver, det er, jamen, er stikprøven repræsentativ? Sker der tilfældige fejl? Og de her tilfældige fejl, de viser sig så faktisk at blive mindre, jo større stikprøve man tager. Sker der systematiske fejl, det vil sige systematiske fejl i indsamlingen af data, f.eks. Hvis man laver en meningsmåling kun for FOA-medlemmer, så kan det godt ske, at man ikke kan sige, at stikprøven er repræsentativ. Et andet eksempel på et område, hvor der ofte indgår stikprøver, herunder meningsmålinger, det er politik. Og i artikler om politik, der indgår ofte statistiske begreber, som siger noget om en populations holdning. Og her tænker jeg så især på meningsmålinger. Vi ser her et eksempel på en meningsmåling fra den 1.6.2014. Og i artiklen der påstås, at Venstre er gået tilbage med 6,6 procentpoint fra den 4. maj, hvor de havde 27,8%, til den 1. juni, hvor de nu har 21,2%. Og det er så det, vi nu vil undersøge. Ligger den her tilbagegang blot inden for usikkerheden ved stikprøver,
eller kan vi faktisk med sikkerhed sige, at Venstre er gået tilbage oven på Lars Løkkes personsag med forskellige udlæg til tøj osv. Det vi altså vil undersøge, det er, passer det, at Venstre er gået 6,6% tilbage i perioden fra den 7. maj med 27,8% til den 1. juni med 21,2%. Eller ligger den her tilbagegang, ligger den bare inden for den statistiske usikkerhed, der er, når vi snakker om stikprøver? For at undersøge, om artiklen har ret i sin påstand, så må vi opstille en nulhypotese. Vores nulhypotese på 0 hedder her, Venstre har fortsat en vælgertilslutning på 27,8% af stemmerne per 1. juni. Hvis nulhypotesen kan forkastes, så er Venstre faktisk gået signifikant frem siden Lars Løkke-sagen. Kan vi ikke forkaste nulhypotesen, så kan vi ikke med sikkerhed sige, at Venstre er gået frem siden. Måden vi undersøger det, der kan man sige, at vi har noget, der hedder et acceptniveau. Hvis udfaldet af en stikprøve falder inden for de midterste 95%, det vil sige, her er det 21,25%, vi skal se, om det falder inden for de 95%. Hvis de 21,25% falder inden for de 95%, så vil man ikke på statistisk grundlag kunne konkludere en fremgang. Vi vil derfor nu undersøge acceptområdet på stikprøven. Det vil vi gøre først i program 1, kugle 1, 2, 3, på 2 forskellige måder i programmet. Og endelig kunne man så vælge at beregne acceptområdet, men det springer vi over i den her omgang. Vi ønsker altså nu at simulere en stikprøve, det vil sige, at vi ønsker at finde acceptområdet for Venstres andel af stemmerne den 4. maj. Vi ved, at vi starter med at vælge en model. Her vælger vi kugle 1, hvor mange røde kugler udtages. Vi ved, at Venstre har 27,8% af stemmerne. Derfor, hvis vi sætter den her til 10.000, jamen så er 27,8% af det er så 2780. Og vi kan jo sige, at vi tager en stikprøve på, eller vi tager en stikprøve, hvor vi har spurgt 2.000 mennesker. Vi har altså den samlede stemmeantal heroppe til 10.000. Så har vi andelen af Venstre stemmer til 2780. Og så har vi vores stikprøve på 2.000. Og da vi jo ikke kan spørge de adspurgte flere gange, så kan vi ikke sætte kryds her i en kugle udtages flere gange. Vi kan nemlig kun spørge personerne én gang. Vi siger OK, og her ser vi så, at K1 er blevet lig 10.000,2780,2.000,0. Det kan man sige, det er ligesom den formel, vi ønsker at undersøge. Så vælger vi at sige kørsel, for simpelthen at få resultatet på den her. Hvor mange eksperimenter skal vi lave? Jamen vi kan jo sige, at vi laver 100 eksperimenter, hvor vi hver gang har spurgt 2.000 mennesker. Her får vi så antallet af Venstre stemmer, hver gang at der er spurgt 2.000 mennesker. Hvis vi så vælger at sige oversigt, så får vi her en oversigt over, hvor mange Venstre folk
der er i hver af eksperimenterne, og hvor stort et procentantal det er. Vi ser her, at der ikke i ret mange af eksperimenterne er kommet. Det, der er rigtig spændende at se på her, det er jo, at vi ved, at vores gennemsnit, det var på 27,8 på forhånd. Det vil sige, det lå i det her interval. Og nu ser vi jo så, hvordan stikprøven har fordelt sig. Og vi ser, at det er faktisk helt ned til 25,5% og helt op til 30%. Hvis vi skal ønske at finde acceptområdet, som jeg snakkede om med de 95%, jamen så skal vi tage cirka 2,5% af i hver ende. Og nu kan man sige, hvis vi skærer det lidt ned her, så har vi, ja, hvis vi tager ned til 25,5 andele røde og op til 29,5, så har vi cirka skåret 5% af. Det vi jo skulle undersøge, det var om 21,2 det lå inden for acceptområdet, hypotesen. Det vil sige, hvis det lå inden for acceptområdet, så kunne vi ikke med sikkerhed sige, at venstre faktisk var gået tilbage. Vi så, at acceptområdet lå på ca. 25,7 til 29,5, og dermed ligger tallet 21,2 jo ikke inden for acceptområdet. Det vil sige, ifølge det her, så må venstre altså være gået tilbage. Vi kan også finde acceptområdet teoretisk ved at bruge det udtryk, der hedder usikkerhedsinterval heroppe. Igen vælger vi at sige, at vi har 2.000 eksperimenter, altså 2.000 adspurgte, og vi ved, at forekomsten, antal forekomster, jamen det er 27,8% af tilfældene, og det er 556. Her får vi så igen, acceptområdet, det ligger fra 25,8 til 29,8, og det er jo tæt på de 25,7 til de 29,5 vi havde før. Igen ser vi, at venstre at tallet 21,2 ikke ligger inden for acceptområdet. Til gengæld ser vi, at det fundne acceptområde her stemmer overens med det, vi også kunne eksperimentere os frem til før. I dette tilfælde kan vi faktisk konkludere, at artiklen holder vand. Venstre er faktisk gået tilbage i perioden den 4. maj til den 1. juni 2014, fordi acceptområdet ikke rummer stikprøveudfaldet. Om vi så med statistisk sikkerhed kan sige, at venstre siden er gået frem, det skal I selv have lov til at undersøge. Og har I ikke lyst til at undersøge det, så kan vi jo glæde os over, at dagspressen nok fortsat vil holde os orienteret, hvis vi da tør tro på dem.